Det første, man skal overveje, inden man går i gang med at automatisere, det er, at man skal være helt skarp på, hvad det er for nogle processer, man ønsker at automatisere. Man skal vide, hvor der er flaskehals i produktionen, man skal vide, hvor medarbejdere de bliver nedslidt, man skal vide, hvor der er kvalitetsproblemer. For det andet, så skal man finde nogle gode partnere, som har styr på teknologi, som ved, hvad man kan købe, som ved, hvad der virker, og som rent faktisk kan implementere det i ens virksomhed. For det tredje, så skal man lige huske, at første gang man prøver noget, så går det ikke altid, som man forventer. Og derfor skal man starte småt. Man skal sætte barren lavt, så man får en succes. Det er vigtigt, at første gang man automatiserer, så får man en succesoplevelse, fordi så bliver det nemmere at komme til det næste projekt.